Ja tak. I dag vil jeg gerne vise, hvorfor at formlen A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x2 er sand. Vi har den generelle formel for en lineær funktion, som hedder y er lige med ax plus b. Og det vi bruger den her formel til, det er, når vi har angivet 2 punkter i koordinaten. Så hvis vi nu har punkt A, og vi har et punkt B. Så det vi starter med at gøre, det er, at vi tager det første punkt og sætter ind i vores formel, så den hedder y1 er lige med a x1 plus b. Og det samme gør vi ved det andet punkt. Den hedder så y2 er lige med a x2 plus b. Det vi så gør nu, det er, at vi trækker y2, vi trækker punkt B og punkt A. Så den kommer til at hedde y1 minus y2 er lige med a x 1 plus b minus parentes a x 2 plus b. Så ophæver vi parentesen, og det gør vi ved at skifte. Nu står der minus foran parentesen, så skifter tegnene, bogstaverne, tallene ind i parentesen fortegn. Så den kommer til at hedde y1 minus y2 er lige med a x1 plus b minus a x2 minus b. Så reducerer vi. Så den kommer til at hedde y1 minus y2 er lige med a x1 minus a x2. Så er koefficienterne de det samme. Det er a, så vi kan skrive den op sådan her. y1 minus y2 er lige med a parentes x1 minus x2. Så vil vi gerne have a til at stå alene. Så vi isolerer a. Den måde vi isolerer a her, det er ved at dividere x1 minus x2 på begge sider af lighedstegnet. x1. Og det samme gør vi herovre. Så den kommer til at hedde, skriver vi herovre, den kommer til at hedde y y1 minus y2 x1 minus x2 er lige med a.
Fordi x1 minus x2 divideret med x1, x2 minus x1 giver a. De udgår hinanden, så de fjerner vi bare. Og så har vi, som sagt, det her til at stå herovre. Så skal vi finde b.